Velkommen til denne her video i sfærisk geometri, hvor jeg vil vise, hvordan man bestemmer x, y og z koordinaterne, når man kender de sfæriske koordinater til et punkt. Og for at lave den her omregning, så skal man altså bruge denne her formel. Så det vil sige, at vi regner x-koordinaten ud ved at sige radius gange cosinus til phi gange cosinus til theta. Og y er så radius gange sinus til phi gange cosinus til theta. Og det eneste, man så skal huske, det er, hvad der er phi og hvad der er theta. Og theta er det første tal, og så kommer phi bagefter. Og så det, vi regner ud, det kan vi så sige, x det bliver så lige med 5 gange cosinus til 34 gange cosinus til... til 21. Sådan. Så der får vi x. Så skal vi så huske, for at det her virker, så skal vi have gympakken med. Sådan. Og så kan vi få y. Den er så lige med 5 gange sinus. Husk stort sinus. Og det er så phi, som er de 21 gange cosinus til stort cosinus til theta, som er de 34. Sådan, og så til sidst z, som så er de 5 gange sinus til theta, og theta er 34, fordi det er den første af de to tal. Sådan. Så her har vi så x, y og z koordinaterne til punktet A. Og det var alt for denne lektion.